Jamen, jeg kan rigtig godt lide, at man får kropskontrol, kropsbevidsthed, får øget sin styrke, sin smidighed. Og så kan jeg rigtig godt lide ved Pilates, at jeg kan mærke på mig selv, at det virker. Og der er jo en grund til, at det har eksisteret i omkring 100 år. Det bliver ved med at fungere, og det virker, og det er rigtig god træning. Jamen, jeg vil gerne undervise i Pilates af nøjagtigt de samme årsager til, hvorfor jeg godt kan lide Pilates. Fordi jeg ved, at det virker. Det er rigtig, rigtig god træning. Styrke, smidighed, kropsbevidsthed, kropskontrol, styrke i den indre kerne. Vi kan mærke, at vi har en styrke og stabilitet, og vi kan bruge det i dagligdagen. Og ikke bare under træning eller under andre træningsformer, men hele dagen. Jeg vil gerne have, at når folk kommer på min Pilates-undervisning, at de oplever for det første, at der er et flow i de øvelser, jeg laver. At der er en funktionalitet, det er en effektiv opbygning, at de føler, at de får brugt deres krop, og at de også kan lide at komme, fordi at de synes, at jeg kan formidle det til dem på en måde, så de kan forstå det, og så de kan få noget af øvelserne. Og at de går fra undervisningen og føler, at de har brugt deres krop og føler, at de har haft en rigtig god oplevelse og ikke mindst har lyst til at komme igen.